Velkommen til Svane og Mühlenberg, vores ugentlige politiske magasin her på kanalen. Vi skal tre emner igennem i dag. Skal vi lige rejse op, hvad det er? Ja, vi skal tale om Charlie Hebdo, og vi skal tale om, hvad det betyder for Danmark og for den danske efterretningstjeneste, og dermed for os alle sammen. Vi skal tale om regeringens mulige fremtid. Vil den lave mange reformer? Vil den ikke lave nogen reformer? Der har været lidt forskellige meldinger her i den første uge af det nye år. Det må man sige. Og så skal vi jo også lige rundt om kronprinsen, som er ude at køre på Storebæltsbroen, mens alle andre holdt og ventede. Stor politisk sag. Ja. Vi vender tilbage til sidst i programmet. Vi starter ved Charlie Hebdo. Ja, det gør vi. Fordi der var jo midt i sorg og forskrækkelse af, hvad der har været. Så kommer der også et politisk spor i det her, og Mette Frederiksen var i Paris i søndags, både for at deltage i den store demonstration, men også for at holde møde med sine kolleger. Og for at hjælpe Helle Thorning, da hun faldt på trappen. Ja. Ja, det synes jeg faktisk var synd for Helle Thorning, fordi nogle gange så falder man. Nå. Men det er en anden sag. Nej, men det der er Mette Frederiksen. Første meldinger er jo, at PET skal have flere beføjelser, der er ikke nogen bagkant i det her. Der kom næsten ensidige meldinger fra de europæiske justitsministre. Man vil blandt andet vil man gerne ind og kigge på, hvordan man kan tjekke, når folk flyver fra land til land. I dag der kan man tjekke passagerlisterne her internt i Danmark, mens man ikke kan se, hvordan folk flyver rundt. Og det er der også et forslag om. Det ligger bare i Europaparlamentet, og her er deres borgerretsudvalg, de blokerer for det. Og det er fordi, dem der sidder i det udvalg, det er sådan nogle mennesker, som selvfølgelig går de ikke ind for terror, men de er meget, meget bekymrede for, om de borgerlige frihedsrettigheder... De går ikke ind for terror, men, var det du sagde? Ja, de går ind for terror, men. Nej, det var et andet men, end det der men. Men de er bekymrede for hvad det betyder for vores privatlivets fred, for eksempel. Og her er vi inde i den der kerne. Hvad kan man gøre, både for at sikre os, og på den anden side for at sikre, at vi ikke kommer til at leve i et samfund, som ikke er til at leve i? Og det er jo derfor, altså man kan sige, jo, alverden, og det er også blevet sagt, og bliver sagt i de her dage, om hvor forfærdeligt det er, alt det der. Og hvad skal man, og kan man gøre? Ja. Og man må nok også erkende, selv politikere må erkende, at man ikke kan gardere sig 100% imod den her type angreb. Men politikere vil jo også gerne, selvfølgelig, og det skal de jo også vise, at de er klar til at gør et eller andet. Hvad kan de dog gøre? Ikke? Og kan det være flere penge til PET? Omvendt så er der jo nogen, som med rette, vil jeg mene, siger, jamen, dels skulle vi ikke lige til at finde ud af, hvad der foregår dernede, og om flere penge til PET eller et eller andet kunne have afværget sådan noget. Det kan man jo kigge på, når man kommer igennem efterforskning, hvad man forhåbentlig gør, kommer igennem det. Man kunne også sige, at der er noget paradoksalt i at tilføre med det samme skulle tilføre flere midler til de nok så nødvendige hemmelige efterretningstjenester, men de repræsenterer jo præcis noget af alt det, som vi siger, vi kæmper. Altså det frie ord, åbenheden, ytringsfriheden. Og det første, man så gør, det er at gå ind og styrke de, man kan sige, kræfter hos vores myndigheder, som virker uden for den offentlighedskontrol, som det jo egentlig er. Vi grundlæggende taler om retten til at sige og gøre og det ene eller andet, med en vis risiko indbefattet selvfølgelig, for der er jo en risiko ved at... Men vi har jo skåret i vores egne frihedsrettigheder siden 2001. Det må vi jo bare sige med de terrorlov, der er. Altså, kig rundt på Fyn. Der er jo simpelthen ikke den lille bitte havn, der ikke er terrorsikret. Eller prøv at tage ud og flyve. Og kigge i spejlet og se, at man ikke på et eller andet tidspunkt er voldsomt generet af den mistænkeliggørelse, der ligger i, at man skal have sit bælte af, man skal have sine sko af, man skal pakke sin tandpasta ind i en plastikpose, og man skal have det ene og det andet efterhånden. Og man føler sig jo nærmest sådan, som vi alle terrorister her i en Charlie-tid. Ikke? Altså, den mistænkeliggørelse, det er jo også noget, kunne nogen jo måske mene, endda kunne være en give mere kraft til terrorister. Se, hvordan vi kan true jer til alle de her ting. Og den underliggende, eller overliggende, skal man måske sige, diskussion, er jo også en, som politikerne skal til at befatte sig med, og også andet end den der flere penge afsted nu og her. Der må, jeg tror også, at vi er i et valgår, og når justitsministeren går ud så hårdt, så er det igen socialdemokraterne, de vil ikke fange den, der hedder, når I er nok nogle blødsidende, nogen, der går terroristernes ærne. Og den ligger der jo hele tiden, så derfor, altså Mette Frederiksen er jo lynhurtigt ude med et interview i Ekstrabladet. Og der vil blive givet flere penge til PET, fordi der er stort politisk flertal for, det vil være Enhedslisten. Så kunne jeg forestille mig, at der vil være nogle
mere retspolitiske folk. Ja. Det kunne da være en Birthe Rønn Hornbæk, hun igen. Men det er nemlig vigtigt at sige, at det her det er ikke sådan en venstre-højre diskussion. Det er ikke sådan helt klassisk, at de venstreorienterede, det er sådan nogen, der bare vil, man må have lov til alt muligt, og de højreorienterede, de borgerlige, det er dem, der vil stramme. Det her, der er flere, hvad kan man sige, koordinatsystemer i sving, og flere veje at gå. Altså der vil være liberale, som siger, nu må det være nok. Ja. Der vil være venstreorienterede, som siger, at vi skal stramme. Mm-hmm. Og det kan ikke gå ind i de gængse mønstre, vi har politisk. Og det gør det selvfølgelig også uhyre interessant. Mm. Og ikke mindst til sådan en dark horse i sådan et valgkampsperspektiv. Hvordan det her kommer til at influere, det ved vi ikke. Nej. Vi ved heller ikke helt, hvad der kommer til at ske efter et valg, selvfølgelig. Nej, det gør vi ikke. Tæl for dig selv. Men vi ved jo, at selvom Blå Blok fører, så interesserer vi os jo også for, hvad der sker, hvis nu Rød Blok skulle genvinde. Og de radikale, de holdt deres meget traditionsrige nytårsstævne her i søndags. Du var derude, for du var ordstyr. Og det var her, hvor Morten Østergaard, han annoncerer, at ja, vi vil fortsætte med reformer. Og ikke bare reformer, han siger faktisk skrappe reformer. Ja. Og det kan man ikke rigtig tolke som andet end et svar til den kampagne, som Socialdemokraterne med Helle Thorning-Schmidt søsatte i sidste uge, det er Danmark, du kender. Der er lang vej fra det Danmark, du kender, altså bare roligt, du kan genkende dit land, til flere skrappe reformer, om han vil i øvrigt heller ikke sige, hvad for nogle reformer. Vi spørger ham selvfølgelig ude på nyhedsstævnet, hvorhen? Ja. Og så siger han noget sådan lidt florvundt om, at det hele handler om, at vi skal sørge for, at der kommer flere i arbejde. Det er der ikke nogen, der er imod. Alle vil jo gerne have, at der er flere, der får et arbejde. Mm. Man må bare konstatere, at selvom det ikke er sådan en enorm stor uenighed, så er det også et meget klart tegn på, at de radikale og socialdemokraterne er ved at gå to veje. Dels for at positionere sig selv forud for et valg, socialdemokraterne. Bare roligt. Mm. Vi gør ikke mere. Det der reformamok, det var sidste år. Mm. Det stopper nu. Og så de radikale ind til kernen af dem. Vi skal gøre endnu mere. Vi skal reformere samfundet. Vi skal alt muligt. Sådan og sådan. Det kan nemt tolkes som uenighed, og det er jo også en eller anden form for grundlæggende uenighed, som bryder ud. Ja, men jeg synes, det er meget præcis, at du siger grundlæggende. Fordi det er jo en uenighed, der altid har været mellem de to partier. Og når de vil, så kan de finde ud af at danne regering sammen. Og derfor skal man ikke overdramatisere den, men den er bare til stede. Men man skal jo også se, at Morten Østergaard har jo også brug for at vise, at jamen, vi vil fortsætte med reformerne. Fordi hans meningsmålinger er ikke for prangende. Vel, de er heller ikke dårlige. Altså, man kan sige, at hver gang radikale er over 5, så er det vel sådan set meget godt. Ikke? Men altså, det er net uden at være prangende. Så han skal jo selvfølgelig vise... Altså procent, ikke mandater. Ja, procenter. Så han skal jo selvfølgelig vise sit bagland og sine vælgere, og også gøre et forsøg på at hive nogle vælgere over midten, med at sige, at vi fortsætter det her reformspor. Jeg tror, hvis der bliver et rødt flertal, jamen så danner de regering igen, så vil vi have de samme diskussioner. Så må man se, hvordan magtforholdet bliver. Det har været meget skævt i den her regeringsperiode. Radikale har bestemt for meget. Det synes de ikke selv, skal vi lige pointere. Jeg tror næsten lige frem, det er jo lige før, de begynder at synes det. Men de vil ikke sige det, selvfølgelig. Så der er en uenighed, men lige så vel som den uenighed, der er på den blå side, man skal heller ikke tro, at det betyder, at de ikke kan finde ud af det. Det kan de godt. Men det er jo også forskellige partier. Og så tror jeg også, det sidste, vi skal sige, det er, at radikale jo også skal positionere sig i forhold til, at der kommer en blå regering. Hvor skal de så være? Jamen, så vil de jo ikke bare være et halehæng til Socialdemokraterne, så vil de jo selv kunne gå ind og agere på den midte, som de synes er deres. Men i fald der skulle ligge en regeringsstrategi bag det her, og det tror jeg ikke, der gør, men skulle der gøre det, så skulle det være den, der hed, okay, de radikale kan hente de reformivrige liberale, der er tilbage i Venstre, og så kan Socialdemokraterne med deres, det Danmark, du kender, forsøge at hente dem, der har hoppet til Dansk Folkeparti tilbage igen. Om det lykkes, den er svær. Det skal vi nok vende tilbage til. Nu skal vi til dagens sidste emne, og måske også det mundreste. Ja, fordi her lørdag nat, efter at der havde været Sport 2014 i boksen i Herning, så kørte kronprins Frederik tilbage til København.
og kørte over Storebæltsbroen ganske alene for de andre biler, de holdt. Og han gjorde det faktisk også på vej derover. Han var så ivrig efter at komme over til. Han er jo meget glad for sport, så det skulle han ikke gå glip af. Nej, så han kører derover. Han må ikke. Altså han får lov til på vejen derover, der får han lov til at køre ind, så han holder inden for betalingsringen, eller muren. Og det kan jo være sikkerhedsmæssigt grunden. Han får ikke lov til at køre over, det gør han så alligevel. Og da han kører hjem, der kan man jo bare, fra denne side, der kan man jo bare køre ind. Det har jo skabt en del opmærksomhed. Det er der vist ikke nogen af jer seere, som ikke ved. Og det har alle mulige deres meninger om. Og man kan diskutere, om medierne går i selvsving, og hvem går i selvsving, og det ene og det andet. Men det interessante politisk her er jo, at der kommer nogle reaktioner på det her. Dels kommer der så nogle reaktioner, som er sådan noget, skal medierne nu gå op i det, og der sker så mange ting ud i verden, det kommer også fra politikere. Ja. Men så kommer der jo faktisk noget interessant, for der kommer nogle spændende uenigheder frem her, eller nogle spændende perspektiver, særligt hos de borgerlige, som jo for nogens vedkommende i de borgerlige lejre er meget kongetro. Nogle mere end andre. Det må man sige, at det viste sig her, at der var nogen, som var så kongetro, at de nærmest mener, at der gælder ikke nogen lov, som også gælder for kronprins Frederik, hvis han så mener, at han ikke behøver. Og her er vi så inde i det gode liberale parti Venstre, som engang startede som et protestparti mod Højre, og hvor man kan sige, i dag er det fremtrædende venstrefolk, som der ikke tager imod ordner og sådan noget. Men det er nu glemt, fordi Venstre er her sprunget ud som mere end kongetro. Ja. Søren Pind har virkelig været skarp i den her sag, og det her, det var det værste ligemageri, han overhovedet havde set. Lighedshippierne slog til igen. Ja. Var det ikke det, han skrev? Ja, det var. Og så, da kronprins Frederik så gik ud og sagde undskyld, jamen så synes Søren Pind. Så var det også i vejen. Partiets trafikordfører, eller ikke trafikordfører, men en af dem, der er jo flere, som vi ved, men Carsten Nonbo, han var ude og sige, at det måtte han gerne, men Nonbo kom også sådan lidt skævt ind på det, fordi Nonbo, han er politibetjent. Og det er så svært for en politibetjent at stå og sige, at når nu politiet har sagt, at man ikke må køre ud på en bro, at så er der en, der gerne må, fordi han er kongelig. Så Nonbo kom sådan lidt skævt ind på den her. Det kan man så roligt sige, der er lidt at arbejde med, men altså, uden at skulle være alt for tavlig, så kan man jo sige, at Venstre har jo også en forhistorie i forhold til, at man måske synes, at nogen gerne må ryge på steder, hvor andre ikke må ryge. Og den slags, der er nogen, der har sær privilegier. Det kan i hvert fald fastslå, at den del af den her debat, som selvfølgelig nok skal lægge sig politisk, det er jo ikke noget, der bliver noget issue ud af. Der bliver lidt spørgsmål. Men det der er interessant, det er jo det der, det kommer af, altså, har kronprinsen, skal han ikke overholde landets lov? Jo, det skal han. Punkt. Kongehuset skal overholde landets lov. De kan bare ikke straffes. Ligesom den franske præsident også har immunitet. Altså et statsoverhoved har immunitet. Vi kunne se det med både Chirac og Sarkozy. Lige så snart de holdt op med præsidenter, så kom politiet efter dem. Og det har vores danske kongehus også. Men de skal da overholde reglerne. Og de skal overholde lovene. Jeg synes, vi skal sige, at det vigtigste her er, at han kom godt frem. Og han kom godt hjem. Ja. Igen. Der kunne være sket alt muligt ved ham, og det gjorde der heldigvis ikke. Så skal han selvfølgelig tænke over, hvad det her gør ved det. Han er ikke 17 år længere. Med det image, som folkehuset har bygget op omkring, og være folkelig og sådan noget. Men det må de, om så må sige, selv ligge og råde med. Skal vi ikke sige, at den lader vi ligge, og så tager vi den op, hvis det på noget tidspunkt skulle blive relevant at diskutere politik i forhold til kongehuset, så gør vi gerne det. Og så synes jeg ellers, vi skulle sige tusind tak for den her gang. Synes du ikke også det? Det gør vi. Så tak for den gang for Svane og Mühlenberg.